har markeret sig virkelig stærkt og markant i Aalborg. Regnes for en af de stærkeste og mest succesrige hopstammer. En række af højt præmierede hopper og hængste er der i stammen, og det borger selvfølgelig for absolut kvalitet. Og også som vi nu ser her, bare 3 år gammel, denne fantastiske Don Deluxe Ballerøder, næsten bedre end han er ved hånd. Og det er altså ganske ekstremt for sådan en bare 3 år gammel hæk, som jo kun kan være reddet i få uger. Og Don Deluxe reddes jo her af Severo. Niels vil lige knytte et par ord. Du er på, Niels. Jo, den var der. Vi er så heldige med Don Deluxe her, at vi i dag har besøg af avleren af Don Deluxe, herren Josef Kreten aus Oldenburg. Bitte kommen Sie herein. Så skal vi se, om vi kan finde ham. Wo haben wir den Züchter von diesem phänomenalen Hengst? Herrn Kreten. Bitte kommen Sie rein. Der kommt. Stor hånd her til avlerne Don Deluxe. Velkommen.